superhelte! Netop! Vi ligger vi stadig over gennemsnittet. Jeg tror, vi er mere end OK. kom nu, Marker. Okay, en sidste gang. Vi kan ikke efterlade ham sådan der. Lad mig lige. Jeg prøver lige at få den løsnet. Vent lidt. Måske er det bedst bare at lade det være ved det, og så undskylde. Vent, Marker. Det er min tur. Hvad vil du lave? Det skilles dig hele tiden, Stine. Det kan du altid gøre. Okay, så hvad vil du så foreslå? Hvad med at læse Kaptajn Knytnæve uden at blive smidt ud af forretningen? Hvad skete der? Hør, vi er frosset i tiden. Tænk lige på, hvor hurtigt du lige vendte den side. Nemlig. Kender du til noget, der ikke er brandbart? Jeps, sten, vand, luft, tænder, aluminium, jord. Jeg havde håbet, du ville sige nej, hvad? Og så kunne jeg sige computerspil. Undskyld. Nej. Hvad? Computerspil? Glem det. Jeg tror faktisk, vi er hurtigere end elektriciteten. Hvad betyder det? Det betyder ingen tv, ingen computerspil, intet internet. Vi må have startet det ur igen. Vent! Det giver os nogle sekunder til at nå tilbage til timen på. Jeg troede aldrig, jeg skulle sige det her. Men vi må tilbage til skolen! Okay, vi skal bare sætte uret tilbage til 0, og så vil det hele være okay. Spol! Marker, jeg tror, vi spolede for langt. Lad os gå lidt tilbage. Det var Big Bang. For langt tilbage. Hvad er hans problem? Spol igen. Fik du lavet dine lektier? Næ, jeg gider ikke skrive med min mund. Aben! Okay, vi ankommer lige om lidt. Vi må forhindre os selv i at skubbe til aben. Pas på! Vi har ikke tænkt det igennem. Hvis vores fortidige jeg bliver frosset, betyder det, vores nutidige jeg aldrig vil eksistere. Hvad betyder det? Det betyder, at vi vil forsvinde ud i intetheden. Hvad skete der der? Vi har sat en trampolin i bunden af kløften. Nå, hvorfor tænkte jeg ikke på det? Men det gjorde du. Ej, den første gang. Ja, først lavede han en madras med det, der var. Hvad er der galt med det? Der er kun sten her omkring. Hvad laver I her? Vi er her for at se kampen. Hvilken kamp? Den er hvem, der skal tilbage til nutiden. Ja! Hvorfor har jeg en fornemmelse af, at det her er skidt? Hvor frelser er vendt tilbage? Profetien var sand! Der kan man bare se, at vi er guder! Tak! Tak! Mange tak! Tak for hvad? For jeres offer! Ikke gerne ind i diskotek! Es gibt doch keine Probleme auf der Autobahn! Det her ser mistænkeligt normalt ud. Det kan jeg godt leve med.